Det var her, vi mødtes. Det her var et særligt sted. Også selvom de evige kampe om stuen fyldte en del. Barbie-dukker og Bratz lå spredt ud over gulvet. Det var som at lege, jorden er giftig, når man skulle passere havet af plastikdimseduer. Der var plads til alle. Køkkenet lå i ruiner, men en svag duft af kager, boller og andre slags lækkerier fyldte huset og frød. Aldrig sure miner for far og mor. Det her var stedet, hvor man gjorde, hvad man ville. Der var plads til alle. Haven med de utallige vandkampe blev heller aldrig kedelig. Piknikture var der også nok af. Det var stedet, man kom igen og igen. Men 5:00 skulle alle hjem, og der blev endelig stille ved det særlige sted. Men inden længe er der larm og latter igen. Der var og er plads til alle.